En af de ting, vi havde overvejet, da vi overtog gården og skulle til at sætte den i stand, var at skifte køkkenet ud til et moderne køkken. Det her, det er et af de tiltag fra 1960'erne, som vi ved første øjekast tænkte, det er for parcelhusagtigt. Indtil vi faktisk begyndte at kigge på kvaliteten af det og fandt ud af, at man kan sætte et køkken i den her kvalitet, for i hvert fald for bare rimelige summer. Så vi valgte i stedet at sætte lågen i stand, få repareret mahognifineren, hvor den var slået fra, få det poleret op, køkkenet malet, og selvfølgelig et nyt komfur osv. Så det står også som et minde fra ombygningen i 1960. Og det er igen ud fra den betragtning, hvorfor smide noget væk, som faktisk ikke fejler noget. Og ja, man kan selvfølgelig sige, at det er ikke et køkken fra 1890, men så skulle der også have været et brændekomfur, og man skulle have stået op 4 timer før, man skulle have sin morgenkaffe, for at sikre, at der var varme osv. Så under alle omstændigheder ville der skulle have et moderne køkken ind. Tilsvarende har vi bevaret fliserne, der også er opsat i forbindelse med køkkenets indretning der omkring 1960. Og det er fra den tid, hvor man endnu kunne få fine hjørnefliser, som er rundede på kanten. Og det må vi selvfølgelig passe på og supplerede med. Vi var så heldige at finde et lille lager ude i laden af fliser, der var til over, så dem, der er gået, har været gået i stykker, har vi kunnet skifte med gamle fliser fra samme tid, altså der omkring 1960.